På søndag den 18. marts har Ungdomsskolen premiere på deres teaterforestilling, som i år hedder Speedy Gonzales Ridder igen. Vi har talt med Birgitte Esmark, som er lærer for de unge, og med en af hovedrolleindehaverne, Jonas Tholin. Birgitte, I er lige startet på øvelserne inden Ungdomsskolens teaterforestilling, men I har jo været i gang et stykke tid inden det her med at planlægge det. Ja, det kan man roligt sige, for vi starter jo faktisk allerede i september, samtidig med alle de andre hold. Og der starter vi jo så med at se på stykket, om det skal bearbejdes lidt, og det har vi gjort med det her års stykke. Nogle gange så skriver vi det jo også selv, men det har vi ikke gjort i år. Der har vi købt det stykke, og det har vi så fået lov til at bearbejde. Det kan være allerførst, at du lige skal fortælle, hvad det er for et stykke. Ja, det hedder Speedy Gonzales Ridder igen, og der er der nok nogen, der kan finde ud af, hvad det så handler om. For selvfølgelig handler det om stoffer. Det handler om nogle unge mennesker fra forskellig baggrund. Hvorfor de er begyndt at ryge, og måske også lidt om, hvor svært det er at sætte noget i stedet for, hvis man skal ud af det. Jeg spiller Hamlet, som lider af forfølgelsesvanvid. På grund af, at han har taget nogle forskellige stoffer og sådan lidt af hvert. Okay, men handlingen i det her stykke, nu skal vi ikke røbe for meget, men det handler om stoffer. Hvad er det for nogle problemer, de unge har her? Altså, det er lige fra hash til speed og kokain og sådan forskellige slags. Nu, du har meldt dig til Ungdomsskolens Dramahold, og det er så derfor, du er med i det her stykke. Hvad har fået dig til det? Det startede faktisk sidste år, og så læste jeg noget i et blad, Ungdomsskolens blad. Og så synes jeg, det lød meget godt, og så meldte jeg så også til det. Det er et stykke, som er skrevet for en del år tilbage måske? Ja, det er det. Det er skrevet for nogle år siden. Det er nu ikke så længe siden. Men det er jo meget aktuelt her i Ishøj, for der er der mange unge mennesker, som er ude i de vanskeligheder. Og det er måske også inspireret af, nu du siger, at I startede på det i efteråret. Der har været jo en del debat om ecstasy og stoffer. Er det udsprung af også, at I har valgt det her? Ja, og så er det også, fordi vi jo ser nogle af de unge mennesker komme i vanskeligheder med det, så vi synes, det er meget godt at tage fat på det problem. Hvad siger de unge til at arbejde med det her? Synes de, er det noget, der er relevant for dem, eller kommer det lidt for tæt på måske nogle gange? Ja, det synes jeg egentlig, du skal prøve at spørge de unge om de synes, det kommer for tæt på. Det kan da godt være, at der er nogen, det er lidt tæt på for. Men hvordan har I så arbejdet med stykket? Er der nogle ting, der skal skrives om og passes til og sådan nogle ting? Ja, altså vi har jo vores idéer med, hvordan vi synes, det skal være. Så det har vi jo så skrevet lidt om på, og det har vi så fået lov til at forfatteren. Og så har der så været mulighed for at øve allerede fra starten af. Kunne man finde ud af, hvem der skulle være hvad og øvning og sådan nogle ting? Ja, nej, vi plejer at lave en hel masse dramaøvelser og den slags ting i det lille første stykke tid. Og så går vi over til stykket omkring november cirka. Og så på det tidspunkt, der har vi så også talt om, hvordan skal scenografien se ud, og hvad kostymer skal der være. Hvad er det for nogle personer, vi har med i det her stykke? Og dem, der så står for scenografien og står for instruktionen, står for kostymerne, det er jo gamle dramaelever, som nu tager sig af det. Og så er det nogle af de unge selv, der er med i det hele i år. Der skal skuespillerne også selv svinge kulisserne, for eksempel. Det har de ikke prøvet før. Så det her, der har været en masse praktiske forberedelser, også med at lære tekster og sådan nogle ting? Ja, så er der selvfølgelig det med også at lære teksterne, det er klart. Og det arbejde, det startede de med i begyndelsen af januar, der gik vi hårdt på med at lære teksterne. Men når I nu starter med øvelserne her, så kan man så teksterne nogenlunde, og så er det simpelthen der, hvor man skal sætte det op og få det til at fungere? Ja, sådan skulle det jo helst være, men sådan er det jo ikke altid, at de kan deres tekster fuldstændig. Men det kan de i hvert fald til premieren. Det her emne, det er jo noget, der er rimelig realistisk. Man har hørt meget om stoffer, som bliver mere og mere udbredt blandt unge. Er det også noget, som du og de andre, der er med i stykket, er noget, I kan ikke genkende til? Ja, jeg kender faktisk et par stykker, som også har taget eller røget hash. Og ja. Hvordan er det så at skulle behandle det her i et teaterstykke? Er det noget, kommer det tæt på en eller anden måde? Det ved jeg ikke. Jo, det gør det vel. Så, ja, det gør men det er ikke svært at gå ind og spille noget, som handler så meget om lige jeres problemer, jeres generation? Nej, det synes jeg ikke, fordi man hører så meget om det, og jeg kender så mange, der har prøvet det, så det er ikke så svært at lægge sig ind i det. Så
Det synes jeg ikke. Men hvad får du ud af at lave sådan noget teaterspil? Er det ren og skær hobby, eller synes du, du lærer nogle ting af det? Jeg lærer nogle ting af det, og ja, det er også ren og skær hobby. Altså. Jeg kan godt lide at spille teater. Hvordan får du noget ud af det? Kan du mærke det? Ja, altså, jeg ved ikke. Jeg vil gerne være skuespiller, og så øver jeg bare så meget jeg kan, og så skal jeg ind på skuespillerskolen. Hvordan er det at skulle stå på en scene? Har du prøvet det før, og hvordan er det at skulle stå og optræde nu her om et par uger? Jeg har prøvet det før. Vi var på turné sidste år. Og jeg var sådan lidt nervøs i starten og sådan noget. Men ellers så gik det meget fint. Og man skal jo være nervøs, når man står på en scene. Ellers bliver det aldrig godt. Så det er ikke noget, der rører dig, det her med at stå og optræde for en masse mennesker, som man også kender? Jo, lidt. Jeg kan bedre lide, hvis det er folk, jeg ikke kender. Fordi jeg føler mig lidt pinlig. Sådan. Og familien kommer og ser på det? Ja, det gør de. Forhåbentlig. Okay. Men hvordan er selve arbejdet? I må have øvet jer en hel masse, og I har bygget de her kulisser selv, og været med til og kostymer og sådan nogle ting. Hvordan har det arbejde været? Jeg tror, det har været hårdt. Især for nogle af os. Det har også været hårdt for mig, fordi jeg skulle også kunne lære mine replikker under og sådan noget. Ikke? Det er sværere, end man tror, at lære alle de her? Ja, det er det. Det er det. Hvor meget skal du sige? Rimelig meget. Jeg har en stor rolle, så... Hvad så indimellem, så sker der jo det. Det gør det jo for professionelle skuespillere også, at man lige pludselig ikke kan huske det. Hvad gør man så? Så må man prøve at improvisere lidt. Bare finde på noget selv, indtil man så kan huske resten. Ikke? Så det er også noget, I lærer at improvisere? Ja, det er det. Okay, nu skal jeg lige høre her til sidst. Du har været med tidligere år i teaterforestillingen. Er det noget, du har tænkt dig at blive ved med, også med ungdomsskolen her? Ja, det er det. Jeg er glad for det. Så du kommer med til næste års teaterforestilling? Det gør jeg forhåbentlig. Det kan være, at vi her til sidst vi også lige skal fortælle, hvornår er det egentlig, der er premiere? Det er det den søndag den 18. marts kl. 19. Og så spiller vi derefter forestillinger for folkeskolerne. Det er jo egentlig det, vi gør det for. Folkeskolen 7. til 9. klasse, så kommer de op og ser det mandag og tirsdag og onsdag. Der er nogle forestillinger for dem. Og så har vi et par åbne forestillinger til. En mandag aften kl. 19 og en tirsdag aften kl. 19. Og hvis man har lyst til at købe billet til det, hvor kan man så gøre det? Det kan man gøre ved at ringe til ungdomsskolen og bestille billet, men man kan altså også købe det op i biografens billetsalg.